sjovt, som alting, det skal bare laves om herinde. Tro, at jeg ikke kan fastholde de ting, der har virket fra starten af. Men også de elever, der kommer der for det hele. Lene! Ja? Sig mig, hvor er det pålæg, Birte, hun plejer for på sit råbrød? Jeg har købt noget andet. Hvorfor har du købt noget andet? Jeg havde spurgt Birte, hvad hun godt kunne tænke sig. Ja, jo. Men altså, nu kan du vel godt se, at der ligger rullepølse herinde med en kæmpe fedtkande på rundt, og Havarti-ost, som er noget af det fedeste, du kan få. Mayonnaise, som ikke engang er light. Jeg synes måske, du skal tænke over, at Birte, hun har diabetes. Det kan hun måske ikke helt selv finde ud af at fortælle. Hvad hun må få, og hvad hun ikke må få. Det havde jeg også tænkt på. Jeg har også snakket med sygeplejersken om det. Ja, og hvad siger sygeplejersken så til det? Og det var okay. Og hvad tror du, Birte, hun siger til, at hun ikke får sin halve råbrød med and og sin halve råbrød med leverpostej? Jeg havde spurgt Birte, om hun havde lyst til det. Det var det, hun havde sagt, hun havde lyst til, så blev det hentet. Ja, måske man nogle gange lige skal tænke sig om, inden man bare spørger. Vi har jo da lidt mere viden, end borgeren har. Ja. Ikke godt? Og det er nok, så må jeg jo spørge noget andet. Ja. Og for øvrigt, så må du godt lige huske at få fyldt op med de vaskeklude inde i skumseng. Det er pisse træls at komme til, at man skal til at finde det hele, når det ikke er klart. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er ked af. Tak for det.